Hej alle sammen. Hey. I dag der skal vi spille noget Skywars sammen med Name og Lasse. Også known as Sam. Så ja. Nu begynder jeg ligesom Magnus gjorde. Hvor er kameraet? Ja, hvor er kameraet? Er I klar? Ja. Yeah. Så jeg er endelig fået min mic til at virke. Yeah. Okay. Jeg har ikke nogen solo kids. Det er jeg heller ikke. Jeg har ikke engang nogen kids. Jeg har et kit, og det er casual. Yes. Det er mega dårligt. Starter kill. Nej. Nej, jeg kom til at... Oh my god. Kissy, døde du lige? Nej, jeg kom til at kaste din på. Potion of Poisonous. Ej, når du tror det er en... jeg tror det er en swiftness potion. Det gør jeg tit. På mig selv. It is I, the great papyrus. Oh my god. Og der er en på vej over til mig. Nej, ved du hvad, det siger vi ikke til nogen. Ja. Okay, jeg lever stadig. Rip. Lasse. Okay, I kunne se på videoen, hvor meget jeg lækkede der, hvis I ser den. Du var tæt på det der, Lasse. Bare run. I'm going for the win. Ej, seriøst, Lasse. Oh Og så my god. Ja. Masterpiece. fly. Det var dårligt. Så faldt du bare ned. Fisk. What? Okay. Skumfiduser. Sådan har jeg lige spist. Der var smadret. You can say... Vi Nej, vil gerne høre et godt tip til at tabe sig. Ja. Hvordan? Du skal bare give rigtig mange kager og slik til alle andre, så de bliver fede, fordi så ser du ikke særlig tyk ud selv. You can... Alright. Best advice Det er ever. meget fair. Total Hans og Grete. What? Hvordan er det Hans og Grete? Ja, det spørger jeg også om. Nå, okay. What? Jeg bliver Hvorfor læst er det her? en mærkelig historie Oh my god, Så er det vi er ikke lækker. noget mere. i skolen. Nej, det vil jeg ikke. Hvad er det for en? Jeg er imponeret. Elephant Fiction af Hans og Grete. Hvad sker der for det lag? Det var lige siden jeg fik Optifine, eller nej, lige siden... Altså jeg havde fået Optifine, og det gik sindssygt godt. Ej, oh my goodness. Og så, så gik der, så har jeg nok gjort et eller andet, og nu lægger jeg... Ej, så åbner jeg mit inventory midt i det hele og nakker ham alligevel. Well, GG. Jeg prøver lige at se. Og så fik jeg lyserødt arme. Hvad skal der lidt med det? What? My little pony. Ej, Lasse, det mener du ikke, det der. Åh. Lasse! Jeg så redde mig. Oh. Det er du dårligt til. Hjælp mig. Lasse, du var dårlig til at redde mig. Hvad sker der for dig? Jeg var da ved at dø. Hvor mange? Du har 3 HP. Nå! Well, Ja, hvem lever? Mig? GG. Jeg Hvorfor lever. står du bare der? Fordi jeg så er muligt fra nu, så jeg ikke lægger så meget. Det var meget... Nej, jeg lægger stadigvæk. Hvad sker der? Er det mit internet? Altså, på min lægger du ikke særlig meget. Jeg tror, jamen det er fordi, I ikke kan se det. Jeg tror, det er noget med mit internet at gøre. Ej, jeg troede, det var, jeg havde lavet. Jeg tog bare den Au! vej, min anden havde lavet for mig. Bow spam. Ad. Når du flækker mig alligevel. Han har ikke engang makro på. Au! Nej, ikke dø! Løb! Det er jo den vej, jeg tog. Tror jeg nok. Nej, nu går du hen mod min ø. Nu er du på min ø. Der er kun 3 tilbage.
Kan jeg vinde? Ikke hvis du gemmer dig hele tiden. Jo, okay. Det kunne også der tilbage. Fake jobs. Han har 6 HP tilbage. Du kan vinde. Hvor er han? Ved jeg ikke. Okay, jeg kigger lige. Han er på en ø. Nu er han på vej mod midt. Jeg er midt. Okay, jeg holder øje med ham. Han er over på den anden side. Se ham. Chest of the rifled. Det der, det var lock. Nej, pas på. Find noget armor. Jeg har et liv tilbage. Han skyder på det lige lidt. Jeg har et golden apple. Spis det, spis det, spis det. Nå. Et bad. Og Lasse kom på 3. pladsen. Blev vi skudt? Nå. Du ramte lige i maven. Sådan kan det gå. Hvorfor? Nej, jeg har ikke den her. Nej, der er ikke nogen pige på. Jeg forstår ikke, hvorfor folk fra Tokyo Ghoul åbenbart lige spiller Skywars. Fordi nu er Yato fra Tokyo Ghoul. Nej, det der. Ej, det er de der total douchebags, som bare, når de får et våben og blok, så blokker de så bare. Douchebags. Ja. Nej, what? Jeg troede Lasse. Ja, det kan man høre. Mig og Lasse, vi er totalt lort til det her. Oh my god. Nej, vi har faktisk været tæt på. Vi har vundet 2 sammen i Insane. 2 ud af 25. Jeg kan ikke. Det passer. Han der, han står bare og prøver at være fishing rod mongol, men fejler. Jeg taber. Ja, det så vi. Ja. Jeg troede, jeg havde lave i den der spand der. Wow, der er 3 og en kage. Og gingerbread man, det var godt. Jeg bliver mega sur, hvis du kommer ind hen til mig allerede nu. Ja, det er så irriterende. Lasse, er det? Nej, det var ikke dig. Nej, jeg er ikke ved siden af nogen. I am lonely. Der er en, der blev banned. In the last 5 days. Hun sagde det der, det lød meget som dig, Naomi. Det var ikke mig. Fuck dig. What? Det var Det sgu lød da bare, ikke mig. det lød bare lidt som dig. Oh my god, jeg fik ham. Okay, jeg er faktisk lidt bange. For hvad? Det der. Lasse! Det der. Lasse, nu bliver du skudt. Oj. Er der nogen, der kigger på mig? Ja. Var det Lasse, der? nu bliver du skudt. Af mig. Jeg kan se Lasse. Jeg gider ikke at bruge min skud på dig. Oj! Oh, Nej, der kommer en, Lasse! Rams. Hvem er Bruno? Nej, jeg løber! Bruno mit døde marsvin. Det her, det føler jeg, som om det var Lasses skyld. Det var det også. For hvad? Lasse bag dig. Lasse, der er... Nej. Nej. Han var sådan en vape-ansigt. Nej. Ja, kom du bare. Nu skyder folk efter dig. Au. Oh shit. Oh. Kom her. Det var også ret nemt, han havde ikke noget armor. Wow. De elsker os i dag. Fuck, jeg er skrald. Siger du. Ja. Okay, vi tager en med efter det her. Så er det det. Hvorfor siger du hele tiden okay? Fordi det er en vane. Det er ikke South Park. Ja. Okay. Okay. Det er fordi okay er et langt ord. Okay. Ej, gider du godt skrive med dig?
Hvem? Ham der, som... Ham der. Ved du? Nej, slet ikke. Det kan man da se, Lasse. Men det er fordi, jeg er gammel med en chest. Au! Nu skyder folk på dig, Magnus. Jeg har en lavespand op på det. Jeg troede, du skulle til at sige, at du havde en lavalampe. Det har jeg ikke. Ja. Den er faktisk lige bag mig. Det er jeg også. Jeg havde en med Darth Vader engang. Ja, mine er lige Ej! Nej, hacker. Ej, Magnus. Det der ikke. Det Det var- der, det skal jeg sgu væk. Wow. Jeg er sgu nok ikke sød. I min video så er det bare sådan... Rest in peace, Magnus 2016 til 2016. Hvor er kameraet? Det var mega godt. Hvad for noget? Det der, det er sådan... Du starter i... Så står og kigger på dig, så siger du... Hvor er kameraet? Nej, jeg siger ikke, hvor er kameraet. Jeg siger, hvor er kameraet? Det er sådan totalt mega nervøst. Hvor er kameraet? Okay, nu skal jeg passe på, at jeg ikke smider gift på mig selv. Okay, han faldt ned. Trist. Ej, det der ikke. Hvad sker der for Andrea egentlig på tiden, Magnus? Han er Mikkel. Han er sådan lidt weird. Hvem er under det? Andrea fra Magnus klasse. Han opfører sig selv lidt mærkeligt. Han Lasse, det er det dig og Lukas, der... Jeg ved ikke, hvad der sker for Lukas. Undskyld, hvis du ser med. Lukas er uhyggelig. Det indrømmer jeg gerne. Nej. Jeg bukkede op. Oh my god, Jeg I'm a blev lucky mad. person. Er det bare mig, eller bokker du det hele tiden op, hver gang du falder? Og jeg kører ikke med hacks. Vi har ikke hacks. Det er jeg heller ikke. Det sker også for mig nogle gange, men det der, det kan der På 3 forskellige prison server er jeg blevet beskyldt for hacks, og jeg har ikke hacks. For eksempel, Pixel City. Ja, du blev bare permbandet af ingen grund. Nej, det var på grund af, at jeg havde guard apples, og det var bare sådan... ja, de lå på jorden, jeg samlede dem op. Logisk. Nå. Bare gå tilbage til spawn, Lasse. Ja. Det er totalt det, jeg havde planlagt. Okay, ja, så tager vi den her. Der er faktisk flere end en pige inde. Der er Så det lød bare som om, der er aldrig piger med i. Ej, jeg har været i en match, hvor det kun er mig, og så er der bare piger. Wow. Jeg blev flægt. Pigerne, de plejer at være bedre end mig til det der. Jeg blev flægt. Jeg har prøvet en gang, hvor der faktisk kun var piger inde. Ja, det var også det, jeg siger. Ligesom giraffen i man. Hun er sygt meget bedre end mig. Ja, hun er bare god til alt det hele taget. Okay, jeg gider ikke være en bogspammer. Bogspam er irriterende. Wow, jeg har en enchanted fiskestang. Wow, det er også bare det, man går efter hele sit liv. Ja, lige præcis. Det er slet ikke det, man kan få med det samme. Hvis man er heldig. Hacker, what? Han dræbte mig på et slag. Altså, jeg skulle lige til at komme over til dig og hjælpe dig. Han dræbte mig på et slag. I saw it with my own eyes, and that didn't look like one hit. Hvordan har du allerede fulgt næsten dirigeret, Magnus? Hvorfor placerede jeg lige vand? For intet. Don't ask us. Os. Nej, jeg skal huske ikke at spørge os konto. Jeg nakker en pige. Dø med dig. Det er totalt. Bare. Ja, du Kan har jeg se? Jeg kan ikke se Magnus nogen steder. Nej, du det død? er fordi, jeg døde. Lad os se, lobby. Rip. Ja. Nej, Naomi er ikke død. Nej, jeg er ikke død. Nå, okay. That was close. Jeg er swag, jeg er ikke død.
Hvis der var nogen, der skød æg på dig, ikke også Nami? Så var jeg død. Eller Vi de ser, der- vi ser, hvordan man kaster en potion. Man gør sådan her. Jeg kiggede ikke lige på det, gør det igen. Nej, fordi nu har jeg ikke flere potions. Du kaster den jo bare ned. Ja. Der er 3 fiskestænger. Fiskestænger. Ja, hvad vil du ellers kalde det? Fiskestanger. Hvad kalder man det? Det hedder Fiskestænger. fiskestænger. Au. Er det ikke fiskestanger? Nej, det er. Nej, det er Det må seriøst fiskestænger. godt ret på mig. Jeg tror, jeg tager sygt meget fejl lige nu. Ja, det har er, du det er også. fiskestænger. Altså, der er ikke noget, der hedder fiskestanger. Det kan det godt være. Ah. Jamen, det var bare AFK, eller hvad skete der lige? En Det var en fløj. pige. Er det ikke en pige? Nej. Pinligt. Det var ham, der nakkede mig. Kom så, Naomi! Revenge. Fiskestang. Mongol. Revenge your senpai. Ja, han rører ned nu. Bare vent på, til han Hvad kommer. laver han? Er han dum? Han blokker sig selv. Så står han bare der. Well. Har du nogle eggs? Nope, men jeg slukkede for vandet. Men nu står han der bare der og kigger. Jamen, han kan ikke komme op. Og hvis han kommer op, så har han Nami en meget stor chance for at få ham. Jamen han kan jo regenerate dernede. Han er fuld liv. Det er Naomi så også, men okay. Er det kun de to? Ja. Nej, jeg er 4 tilbage. Nå, okay. Pas på, at der Oh ikke kommer my nogen bag dig. Jesus Christ. Du kan altså godt hoppe derned. Jeg gider sgu da ikke hoppe derned, mand. Han står og venter. Han har en fiskestang. Bag dig, Nami. Hvad? Undskyld, jeg tror bare, jeg så en zone. Men det gjorde du også. Kom så, Naomi. Fuck dig han med har firespect. firespæk, svær alt muligt klamt. Pis, Du er stadig- Fuck Ja, dig. nu kommer ham der faggot den også. Nå, Lobby. Ja, Dig. Din kartoffel. skralder. du Oversten. Oversten. Ja, jeg er ikke ude i lobbyen. Jeg går lige ud i lobbyen. Altså, jeg ved ikke engang, hvad lobby jeg er i. Kartoffellår. Vi skal op i træhuset. Ja, jeg går i lobby 2. Vi skal op i træhuset. Ja, lobby 2. Ja, og så kom op i træhuset. Jeg er sej, jeg er allerede deroppe. Nå, så skal jeg op. Nej, toeren er fuld. Ej, seriøst. Så kom Træeren. op i træ. Jesus Christ. Jeg kommer først. Nej, jeg kommer først. Nej, jeg kommer først. Nej, det gør jeg. Nej, for Nami Nej, er det gør jeg. allerede oppe. Dun. Nej! Nami var allerede heroppe. Ja, jeg kom på anden pladsen. Mm. Sur. Ja, okay. Dræb dig selv. Oh, kill yourself. Nå, ja. Kom af. Nå. Så er det bare mig og Naomi, der slutter af. Kom. Nej. Kom. Naomi, kom nu. Nej, han nej. Kom nu bare. I'm back from the death. Jeg har sko på. Okay, ja, Lasse. Lasse, til den der kiste væk. Den er grim. Lasse, hvordan kan du flyve? Lasse flyver sgu da ikke. Jo, han gør, han er deroppe. Nå, nu er han der. Okay, ja, det var det for i dag. Håber I kunne lide videoen. Og ja, Nami er sej. husk at like og subscribe til mig, hvis I har lyst. Nami er sej. What the? No, you're fucking disgusting. Så ja, nu skal vi bare... Nej! Vi ses. Hej. Lasse, vi skal lige kill ourselves. Ja! Woohoo!